Sammeln. Da du bist, denn komm an. Du willst die Schulter ließen, sammeln.
hemligt sin arm. Hvis vi ikke gjorde det, er der svar os på ingen vis. Sina de spiger. Är det returbiljetterna där de blir avskaffade? Du köper hon enkel alltså. Ja, men jag ska då ge mig igen. Alltså får du sörma tjuvarna en enkel i Nordborg. Nå, ja väl så. Ja, men vet du vad? Det är snyggt. Ja, det är snyggt. Nej, det är rationaliserande. Jeg gør kalderen snydt, og så kan du kalder rationere lige så meget, du vil. For sidst, da jeg kørte med bus, så kostede en returbillet i hvert fald ikke det dobbelte over en enkelt koste. Nej. Ja, men det er vel i rabat, du vil have? Ja, det er. Og for sandelig, så skal du bare have kort, jo. Et kort? Jeg tænker godt, ven. Og det håber jeg sandelig af, hvad du gør. Ja, men det her, det er jo nu altså ikke noget landkort. Det er noget, man kalder rabat-batkort. Jamen, så skal jeg jo have sådan et her. Jamen, så hvad for et skal du have? Jesus, I der flere slag. Her på Tøbsand, der er, hvad vil du lige sige, jo, der er noget, det er 29 og 58 og 99, det svarer til 1, 2 og 4 zoner. Hvad siger du, det for noget, du snakker om? Zoner? Jeg skal da i hvert fald under zoneterapi, for der tror jeg slet ikke på. Nej du skal drikke noget kamille til, for det hjælper på næsten alt. Ja, men det er nu vi er i Bornholm en gang opdelt i zoner, så enkelt er det. Har I nu inddelt Bornholm i zoner? Ved du hvad, vi har lige fået afskaffet de gamle kommunegrænserne, og så kommer I her og inddeler Bornholm i zoner. Ligesom jeg havde vendt mig til storkommunen og Frida Nielsen. Næsten da. Det er noget pjat. Jeg går ind for en ø, en zone. Ja. Ser du, jeg er sandelig ikke dit, der stod og diskuterer politik med dig, for jeg kan jo sige, at jeg er temmelig forsinket nu allerede. Så altså, hvis det du vil mere, så skal du sandelig ikke være kort, altså. Eller så får du en god dag med ned igen. Åh, ja, men så lad mig få et så. Skal det bare have det der til 29 så? Ja tak, det til 29, det skal selvfølgelig være det der billigst. Værsgo. Tak. Ja, så må jeg jo sige, om jeg har nogen penge. Ja. Her er de pengene, jeg har sparet op meget længe. Nej, det er der, det er der, det er der. Den går ikke, fru, det er der. Nej, det kan ikke. Går ikke, så har du det gjort, det er nok. Bare det er nok, gutter. Og det er der. Men du er jo faktisk lige ved at komme to år bare etter, for det, du tror jeg næsten det er utgik. Utgik, sagde du. Det kan du da tillade dig. Nå, men du skal åbenbart bestemme det hele, hva? Så må du få 30 kroner. Nå ja. Værsgo. Jo.
på hvordan hun kom deg bak. Takk. Ja, men nå skal du klippe. Klippe? Jeg ser kort og hjert til maten der. Den der maskinen der, så får du... Ja, men altså, sist jeg gjør det med buss, så er vel chaufføren der klippte billetten. Men det gikk du selvfølgelig heller ikke, hva? Nei. Men jeg har tilfeldigvis en broder, så jeg ser. Og nå klipper jeg det her fine kortet i 29 bittesmå zoner. Og vet du hva? Hvis du sa, bare sa eneste ord til min makker, så blir du avklipp. Så det må den unge brodermann kan tænke dig igen. Er vi kjørt? Fysikken en dame, er vi kjørt? Ja. Jeg skal nemlig ud og rejse. Ja, så gerne. Og hvor skal de hen? Jeg skal besøge min søster. Ja, jeg vil, ja. Og hvor bor deres søster? I København, selvfølgelig. Der har jo boet lige sin rejse over. Hvordan havde de så tænkt dem at komme til København, lille de? Jamen, I følte dig helt tørset af dig. Tror du, at jeg havde tænkt mig at svømme? Ja, og nu er der altså forskellige muligheder for at komme til København, lille de. Nå, I der det. Jamen, sidst da jeg var derovre, så var der kun rådne. Ja, det var dengang min søster lige havde fået lille Ida. Hun var sådan en søderlig. Ja, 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 men rådne eksisterer altså ikke mere. Der er Bornholmerpigen, Bornholmsekspressen, Bornholms og Fikken. Samt, at de kan komme over Ystad. Ystad? Det er jo i Sverige. Jeg skal til København, har jeg sagt. Ja, tak, det er forstået, men fra Ystad skal de videre til København med bus. Nej, jeg er ikke meget for det der med Sverige, og særdeles helt ikke busser. Nå, men jeg vil i alle fald have det der billigst. Ja, tak, det bliver så Bornholmsekspressen. Nå, og hvor sejler den så på? Den sejler fra Erlinge. Årlinge? Det er jo en helt anden rejse. Hvad havde du så tænkt dig, at jeg skulle komme derop? Ja, de kan jo altså tage bussen. Nej, tak. Men det tager altså kun et par timer. Jeg har da helt glemt at nævne, at der også er mulighed for at flyve. Der er blå afgange, røde afgange, grønne afgange. De kan få rabat med Bornholmstrafikken, hvis de har ID-kort. Men det kan de ikke få, hvis de rejser på 65 billet. Desuden er der rabat på visse af Bornholmerpigens afgange. Men jeg har da vist egentlig ikke nævnt, at de kan... Vent lige. En ting ad gangen. Hvad gjorde jeg, når jeg er kommet til Ørlinge? De skal videre med katamaranen til Tømmeshamn. Hvad er nu det for noget, du snakker om? Katamaran? Hvorfor snakker du om katte? Og hvor er Tømmeshamn? Jeg sagde katamaran, og Tømmeshamn er i Sverige. Men desuden så vil jeg gøre opmærksom på, at der er mulighed for at købe togbillet over Ystad. Altså efter de gældende regler for transitrejsen. Herom kan de læse i vedlagte gule folder, der kan fås på et hvert... Hold stop! Den er altså, gul. Jeg vil altså hver gerne rejse af transvestit eller til Sverige. Lige meget om det er grønt eller rødt eller blødt i dit eller tølfrit. Nu ringer jeg til min søster, ja, og så kan hun komme og besøge mig. For det kan jo ikke være meningen, at jeg skal rejse hele tiden. Sidst da jeg var derovre i 1936, så var alting meget nummer, ja. Og nu får jeg fat i Gunny, og så kan han køre mig hjem, for jeg skal være med. Kus! Farvel! Come on.
har gammalt grimen og nonne. Det er på tiden jeg får en kunde. For jeg har goding og jeg har penge. Og jeg har dyner og jeg har senger. Jeg synes jeg unge prøvde jeg på freie. Til hvert i skyttegårds nettepeie. Jeg drog meg mot i kaffesvorte. I kiste klær gikk jeg så til dorte. Jeg var helt fær til jeg kom til porten. Du rettig mærte jeg kaffesvorte. For jeg ble svingel, fikk meg ved pinne. For mine bøs så jeg måtte inne. Så troff jeg dorte, hun var i stauen. Hun ba meg sidde og ligge i hauen. Jeg fikk en sagt, men jeg måtte stamme. Hvor jeg var, så hun med samme. Jeg glemmer aldri det svar jeg fikk. Hvor var jeg nosam den gang jeg gikk? For jeg var stygg og jeg var skjev. Så mogge grive var mine nevo. Med kalle knæ og med dyre nakke. Med slægen kær vil hun ikke snakke. En lægen fik jeg, det må jeg sige. Og aldrig mere tager jeg ud freje. Her bliver muskerne så
Mester. Nästa. Nästa. Fisker Laurits søn. Fiskegrej med hen i konfrontationen. Fiskegrej? Nå, nej, så de er selvfølgelig hornet. Ja, jeg ved det ikke, vi fiskere, vi skal efter det nye IF-reglementet, så skal vi bære hornet. Er det der ikke små sild? Nej, gud, det er små sild. Det er derfor, jeg er kommet, jo, jeg skal hente nye forsyninger. Sild. Jeg vil have hængt dig helt af din dummeste. Det er jo gummimænge, sku. Gummimænge, hvad der er? Ja, gummimænge. Så man går vidt i hænderne til det. For det nye fiske i reglementet der, så skal vi fiskere, vi skal have 14 af de her med, når vi skal være på hælen. Ja, 14, og det er per mand, sku. Så kommer du til at sige, at vi har nogle slappe områder. Nå. Og nu vil de altså købe nogle flere kondomer. Kondomer? Yes. Nå, ja, jeg går med mig. Ja, ja. Fingeren der, hva? Ja, for siger de, du forleden, du vil komme i halen. Stod der, det er dejligt, der synes jeg kvindfugtigt på kajt. Ja, og hun bød mig med hjem, og hun, der var ikke noget der, og hun havde sgu sendt noget vel nok, der røg altså to fra beholdningen. Det må jeg nok sige. Står der ikke andet interessant i det EF-reglementet, Laurits søn? Skal vi sige ikke noget? Jo! Ingen er nogen, der spørger det ind. I kondomen? Jo, nej, hvad siger vi? I havet skøer, eller på gulvet, i væggen, eller op og ned af stålbrug, I ved. Desfoden, forresten, der står mere. Efter både før og etter vi er ude, så skal vi desensisere os. Jeg har forstået Laurits søn. Og nu kommer de, og så vil de købe flere kondomer. Hvor mange skal de have? Ja, siger det, hvad jeg tænkte. Hvis nu doktoren, han gør mig en pakke, det går 100 kroner. 100 kroner? Ja, det er kanskje lige vel meget. Men så i nemlig sagde, så har jeg i denne måned en tøft for over 400 kroner. 400 kroner? Så i nemlig sagde, så må jeg også kunne få en slags medicin til sko. Og bukken min her. Nej, det er lige meget, Fiske Lauritsen. De kan gå med ud i baggrunden. Så kan de få den sorte hos mig. Sorte? Thank you.
Se på deg selv, du rask, du sunn. Krav til deg stille seg helt uden grunn. Men ditt krav nå skal gå til rødt kød og vin. Det din hjelp til syge, det din medisin. Hvis du til syge slett ikke vil give, så kan du tage fra dem og befri dig selv for den udgift til deres heroin. Til det, som de kalder receptmedicin. Hestens besvær må da give en gåsehud. Hvis kun dig selv står der ej i det bud. Skal sundhed nu handles per stormagasin, skal alle nu hamstre for brugsmedicin. Billigste tilbud til det kan der tys. Lad syge dø, så kan jeg jo fornys af plastikkirurg, så jeg bliver fin. Tænk mest på dig selv, ej på deres medicin. Visens moral er tydelig og klar. Vi raske holder de syge for nar. Hver raske mund syge, vi mener mentalt. Forændre den lov, ellers går det sgu galt. Virkelig guf. Du
skal de bare se. Hvem er den, der banker? Hvem er den, der banker? Må det er mit hjerte, der banker? Åh, oh, lille Christoffer, det er fint. Det er jo gift, lille fru Christoffer. Ja, det siger min mand også. Åh, oh, hav. Does we have anything else in the taste today? Ja, morgen, og den er så sød. Does we have anything else in the text today? Yep. Det er i hvert fald godt, Mathisen. Kan de ikke se noget? Nej, bare de dukker halvet. Nej, bare du finder noget! Hvad er det? Det er en halv meter tarmsløb. Nå. Vi har mange skavanger, hvor... Nej, jeg tænkte mig at stille op til Olympiaden. Det er en halvanden meter tarmsløb. Så skal den bare vokse lidt, lader. Men i mellemtiden, så vil I måske være min lille slynge, veninde. Ja, de er en slynge, lader. Nej, lader jeg ikke lukke af det. Må jeg... Nej, jeg lægger lige her. Nå. Men jeg vil gerne have den med hjem, så I kører. Den var helt frisk. Nej, men nu skal det bare til. Nej, vent lige lidt. Er der mere endnu? Ja, det skal de bare se. Ja, jeg tænkte det. Når man... Hvad nu? Klæder det i øret? Det klæder i øret, ja. Ved I lige, hvad det er? Yes, my boy. Det er en ørepine. Har de fået den af deres mand? Ja, han er så brutal. Ja, men jeg skulle ikke have mange en hustruvold, der er. Nej, og vi kan lide det. Ja, jeg har talt det sgu nok. Ja, ja. Vi har været med sådan en spanking-klub eller sådan noget. Ja, ja. Nu skal de bare se en lille form. Jeg har en overraskelse til dem. Men de er også overraskelse. Ja. Det var en overraskelse. Ja. Værste god. Nej. Har de bagt den? Ja. Nå, hvad kalder de så? Ja, det er morkær. Den ser jo godt nok lidt sej ud. Ja, men den har også været åben i 9 måneder. Nu skal de bare se. Nu får de lidt at spille efter med, lille Christoph. Værsgo at spille. Hvad så det? Ja, det er fostervand. Morkær med fostervand. Yes, my boy. Også lige på en kus. Jeg tror nok, jeg skal hjem. Ja, så er vi vel lige for hyggelig. Jamen, jeg har jo meget at se til. Det har jeg virkelig. Jeg har en skønhedsklinik, jeg også. Ja, jeg kan. Ja, det kan man sgu godt se. Jamen, jeg går jo foran som et godt eksempel. Ja, det kan. Men inden jeg går, Mathisen, så har jeg noget til dem. Ja. Hvad siger de til velgørenhed? Det holder mad. Det går meget ind for, lille Christoph. Har de tænkt på dem nede i Afrika? Ja, en gang imellem. Det var ikke muligt at give dem en hånd. Jeg ved det sgu ikke, at vi lover, vi har lige en her. Ja, så giver vi en hånd til. Så giver vi en hånd til Afrika. Hun står op og passer huset og regner. Det er en kvinde. Så har jeg det aller sidste gup. Kom, Mathisen, og så forvælde. Ja, mange tak, det var nok. Farvel. Kom nu godt hjem, kan I hilse deres mand og 11 års børn, lille Christoph. Så godt. Farvel. Åh, så er den kvinde, hun gør mig helt til rotterne. Lille fede, du skal også have lidt mad. Så kan du sgu sagtens være glad.
dage, som var en ny teknik. Nu føder man til tiden med computermekanik. Man scanner, man tester, der er ingen slendrian. Der er tjek på moderkage og på fostervand. Det var der ikke der i 60'erne. Fødsler var del af penitesserne. Det var natur, en ting som piger bare kunne blive presset løs. Og gisvet sådan nogenlunde. Sådan var det bare der i 60'erne. Vi kendte ikke til processerne. Mellem kødsmark og man tog med tank. Og så var der bombt igen. Når børn skal til at fødes, tager deres fader med. Han gisper, holder hånd og rydder altid god besked. Nu sidder unge fædre som jordmor og mænd. De klarer nemt en fødsel ganske suverænt. Sådan var det ikke der i 60'erne. Mænd måtte ikke se finesserne. De blev sendt ud, for de så ud til alle hånde bare at tage hjem. Så konen kan få fred og vonde. Sådan var det bare der i 60'erne. Da var der smid om interesserne. Kvindens understed var en bagatel. Men så er der bombt igen. Der er en vældig forskel på dengang og så nu. Ja, det er faktisk noget, jeg siger, hvor de er jaloux. Tænk på de unge mødre, som nu også står på. Ved fødselen en ålder på at lære hår. Det fik vi ikke der i 60'erne. Vi måtte også presse på presserne. Det er en figur, ja, det var særlig andre tider. Vise lidt rundt i Persk og omegn. Jeg vil nu altså sige som før, så kan man godt blive lidt forvirret en gang imellem. Nu går de og snakker om en kommune og fem øre. Jeg forstår altså ikke en skid af, hvad de mener med det. Nå, men vi starter på vores sædvanlige rundtur. Vi kører først ned ad Perskervejen. Og derinde der har vi det lokale bryggeri. Hej, Poul. Hvis du er kommet. Nå, vi kører lidt længere dernede. Derinde, der sælger de stoffer. Det er da ulovligt. Nej, det er ikke ulovligt. Nå, det er jo ikke has og sådan noget. Det er sådan noget, man klipper i, og hun sætter derinde, og hun syrer med arme og ben. Nå, vi kører lidt videre derude. Egentlig skulle der være anlagt en cykelstige her. Det blev der ikke penge til. I stedet for så fjernede man 7. klasse, for det var dem, der kørte den mest fjollet. Der er mening med det hele. Og så siger en ø, en skoleinspektør. Nej, han kender jeg. Nå, det er nok ikke for noget godt. Nå, vi må via. Derinde til venstre, der ligger Dammegård. Se, de holdt jo så fri en weekend, og så havde de jo så bedt Torben Ibsen om at passe hele foringen af det hele, og han skulle jo fore grise, og han skulle jo også sætte forings, det der, der lavede grisefore i gang,
og han skulle trykke på nogle knapper. Han trykkede på de rigtige knapper, og så blev der strømafbrydelse, men det var først efter, at han kørte hjem. Da der var gået 2 timer, så kørte lortet stadigvæk, og så var hele Damgård pudret hvid. Da der var gået 2 timer mere, det skal tog på stå, det er 4 timer, så var Kirkegården sgu også pudret hvid. En ø, en sild. Nej, her i Pesker, der er 2 sild. Nå, og Damgård, de har mange problemer. Så er de jo så høstet i år. Og de skulle jo så have nogen til at hjælpe med at køre sæd til Nexø. Så Karl, han var jo flink til at hjælpe med at køre sæd til Nexø. Og han kørte jo, og de stod derhjemme og ventede. Karl, han kom skudt. Nå, de ventede lidt længere. Karl, han kom skudt stadigvæk, ikke? Senere blev mysteriet opklaret. Det var for det, han havde mødt Anton derinde. Og så lå der en bodega lige nær hende. Vi er oppe af Heinevejen. Det er inde, der bor Gyldenvang. Pandekager og klavermusik. Han har været med lokalforeningen på studietur i Sverige med spritruten. Det var en dejlig tur. Da han så kom hjem til Persker, så var der sgu nogen, der havde anlagt et bæl i, hvor han skulle gå. Og så sagde det klir kapå, og så lå Gyldenvang der og alle hans flasken. Ja, ja. Jeg går ind for en ø, en spritrute. Hvad er det, der ryger sådan? Nå, det er Christian Lund. Han har opfundet en ny metode. Det er jo egentlig skiærgerligt, fordi nu er det ikke brændt marker af næste år. Ligesom Christian Lund, han har opfundet en ny metode til at brænde marker af. Han kører bare med presseren, og så futter det af lige efter hele vejen. Nu mens vi kører op ad Heinevejen, det er jo en lang vej, så kan jeg fortælle lidt om, hvad der ellers foregår her i kulturbyen Persker. Der er jo også noget, der her idrætslivet. Vi har et stadion nede i Sømarken, og de render rundt og spiller fodbold og gør ved, og så holder de møde om det inde i klubhuset. Og så nogle møder, hvor man snakker og snakker, og så bliver man tørstig, men det er der råd for. Og så holder man sommerfesteren. De har været alle tider sommerfest i år, den kunne høres langt væk. Det var fordi, de havde givet Tina en mikrofon. Det var så slemt, at lytteanlægget op i almindingen, det brød sammen. En ø og højst en Tina. Og så festede man jo så senere på aftenen. Og det var hyggeligt. Så skulle Erik Olsen jo hjem, og han satte sig op på sin knaller, da han startede, når han kørte som død og helvede. Nej, hvor gik det stærkt. Der var bare ingen, der fortalte ham, at han stadigvæk sad på støtfoden. Og han vendte også i det første sving, han kom til. En ø, en bømand. Så, hvem er vi? Og nu er vi i mellemtiden kommet til Smålingsvejen. Så kører vi ned og skudder ind til venstre, der bor Svend. Han har en søn og en svigerdatter nede på trekanten. Sønnen, han er kendt for sin ålefangst. Han er skide god til at fange ål. De stikker af fra ham lige så snart han er fanget. Og Svend har så blevet sat til at rense op i havebassinet. Det gjorde han. Så kom der så sådan en fede ål op i havebassinet. Det må være en af dem, der var stukket af sidste år. Rolands valgsprog, det er 1 ål per år. Nå, men nu nærmer vi os Persker. Ja, hvad er det, der lugter? Det er Holger. Ja, det er ikke, nej, det er ikke Holger, der lugter. Det er, fordi han kører rundt med gyldespræder. Han lugter ikke selv. Så det er hans store interesse. Det er noget forfærdeligt noget. En ø, det er noget pis. Hvad er det, der lyser op derinde? Nå, derinde til venstre, det er Kovski, han har fået nye tænder. Og hans høns, de er så glade for, at Kovski går bare ind og smiler til dem, så siger de bok bok og lægger æg og gør æg. Et smil, 2 ører. Så kører vi lidt videre. Derinde til venstre har vi brusen, de har fået en benzinautomat.
Det er skismart det hele. Det er blevet så rationaliseret. Jeg kom derned, jeg har sådan et plastikkort til Q8, og det stak jeg ind i automaten, og sådan sagde, så kom kortet ud igen. Så kom der en lille mand i en brun kittel, og oppe af det kittel der, der stak der et hoved, og så sagde det hoved til mig, ved du hvad, du skal gå ind i brusen med dit kort, og så skal du give den til en af damerne derinde, og så skal du sige til dem, hvor mange penge du skal købe benzin for, og så skriver de en sal, og så gør de sådan, og så skal du skrive under på det, og så kan du gå ud, og så du får nemlig nogle penge, så, og så kan du gå ud og få dem i automaten, det er sgu også meget nemmere end alt dansk pjat. Det er fremskridt, ja. For en dag, jeg kom cyklen forbi, der stod vores skoleinspektør udenfor. Han så helt forvirret ud. Han havde puttet 200-kronesedler i, og da den så nåede til 142 kroner, så kunne der ikke være mere benzin. Nå, men jeg kan sgu da godt fortælle, jeg er god for et godt råd indimellem. Så sagde jeg til ham, ved du hvad, Heinz, du skal bare blive stående med den der. Du må ikke sætte den hen på tanken igen, så nulstiller den med det samme, og så har du tabt resten af pengene. Prøv om du kan sælge lortet, og så kører den. Nå, men han blev så stående et stykke tid, og så kom Skovfrø. Skovfrø, han vil godt købe resten. Nu var vores skoleinspektør imellem blevet noget forvirret. Så han sagde til Skovfrø, 102 kroner. Ved du hvad, hvis du får resten der, så betaler du mig 38 kroner, men det kan jeg da godt tage i skuffryd. Og så stakker han med 40 kroner. Jamen, så skylder jeg dig 2 kroner, sagde han, så kørte han hjem og regnede efter, og så kunne han ikke få sig til. Skidt. Det gjorde ikke noget. Han er matematiklærer. Men jeg tror, at vi kører i en bue under mejeriet. Og dog, der var jo lige det med, Leif, han har sin trailer stående dernede ved fryshuset. Og der må den godt stå, men den trailer, Leif har, den er så pjattet. Så den sagde haps, den blev sig fast bag Bues bil. Og så kørte Bue jo bare med den, når den nu alligevel sad bagpå, ikke? Og Leif, han blev så sur. You know Leif. Life is wonderful. Det betyder, Leif er en vandrefugl, og det er røv. Nå. Da Bue kom tilbage med den der trailer, så var Leif jo sur. Det kunne Bue jo ikke forstå en ski af, for Bue, han er så flink og hjælpsom altid. Nej, jeg ved da, hvad jeg lige vil sige til den der. Jeg vil lige sige, nej, jeg vil lige, ja. Se ham derinde i bilen, han har altså styrkehjelm på. Nå, men det er fordi, nå, men så har de allerede fået lavet bumpen ned på Dr. Glavens vej. Hørt i forbindelse med Bue, der glemte jeg at sige, en ø, et mejeri, og det er helt privat. Stadigvæk, ja. Nå, men nu skal vi også til at slutte den her tur. Derinde, der står en lille sød rød bil. Ja, det er HP's. Der var nogen, der huggede hans søde lille røde bil, og det var så synd for HP. Han var så kært. Der var ikke nogen, der så, hvem der var, der huggede den. Ja, købmanden, han var sent op den aften, så han stod og kiggede, og så sagde, nej, der er der nogen, der kører med HP's bil. HP, han plejer sgu da, der kører så sent. Og det var jo rigtigt nok. En øl, en master. Kunne vi så ikke lige køre hen på parkeringspladsen, og så slutte turen? Ja, tak for i dag. Insisterede på at komme op og give et nummer. Det har vi så måtte give dem lov til under stærk pres.
Og så skulle jeg for øvrigt hilse fra de andre, der vil så sige til dem, at selvom det egentlig vel lyder ganske forfærdeligt, det, så skal det altså ikke opfattes som en flagdi på Bornholms stemme. Det er fuldstændig utilsigtet. Så vi siger værsgo til Heinz synsmændene. Ja, god dag. Ja, jeg er fra Knusker. Vi er så lystige, Knusker. Ja, vi kom her til Persker for at muntre jer lidt op. Så endte åviserne i årens, eller var det i torsdags? Ja, vi er ved at værve flere med lemmer. Ja, jeg er af med lem. Vi har ikke fået ret mange medlemmer endnu. Er nye, altså. Vi vil give nummer, og de som er med i vores gruppe, det er Knuskers elitegruppe. Ja, vi er så lystige i Knusker. Alle i vores elitegruppe, de danste her til festivalen her i sommer. Ja, og alle i gruppen er medlemmer. Vi vil give et nummer, nu er vi jo så lystige i Knusker, så vi vil give et nummer, som er ganske kvikt. Et ganske originalt Bornholms nummer. Nu skal jeg jo først værme lidt op. Ja, vi er lystige, ikke sådan. Jeg skal lige se på teksten. Jeg er både synger og spiller. Så havser I, at det er horatrin. Nej, jeg mener horatrin. Ja, øjeblik. Kongen går igen, ja. Patari tira la la patari tira la la patari tira patari tira la la patari tira patari tira la la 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 patari t
Unga kong, unga kong, unga kong, unga kong, gå igen. Ta och spela på Freja. Ta och räcka med la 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 la. Ja, oh! Nu kommer vi till den stora finalen. I stället upp. Ja, vi är så många av oss i knuska. Men nu kommer det næste nummer, vores bedste. Det hedder Sidste Nyt fra kommunalpolitikerne. Lolo. Det sidste nyt.
Hej, løn. Så jeg tænkte på før, da der blev uddelt røje, firkantede papæsker og flade papæsker og brosten og alt muligt. Og det er også i orden. Selvfølgelig er det pragtfuldt, at der er en masse mennesker udenom, som gider give en hånd med. Men jeg synes, at vi skal hilse på vores instruktører, for hun har fandeme gjort et stort stykke arbejde for os kugler til at lære det her. Benny, kom herind. Og hun er fandme streng, jeg går op og siger. Hvis man kommer 5 minutter for sent til prøverne, så bliver man idømt en gang. En flaske gammeldans næste gang. Og jeg har også en gave til dig, og det gælder for hele revyholdet. Jeg er sikker på, at det er for hele publikum også. Hvis du lukker øjnene og tager hovedet sådan lidt på skrå op imod, så skal du bare...